Vi er netop kommet tilbage fra Fraser Island i den her Toyota Hilux campervan. Uden problemer. Vi var en lille smule i tvivl, inden vi tog afsted, om det overhovedet kunne lade sig gøre, for som I kan se, den er en lille smule højere, en lille smule bredere og faktisk også en lille smule længere end de almindelige firehjulstrækkere, som vi kører rundt derovre. Mine to største bekymringer var toppen heroppe, og den vil række på alle grenene, når vi kører ind i indlandet, hvor det siges, at der er rigtig snævert. Den anden ting var de her sanddunes, man kører rundt i. Med de her smalle dæk, det er altså highway terrain dæk, det er ikke mudderdæk, som man ser på de fleste firehjulstrækkere. Men det har altså ikke været noget problem. Vi har ikke haft nogen problemer overhovedet, så derfor vil vi gerne dele det her med jer. Så I ved, hvis I kommer ud for det samme som os, så skal I ikke være bange for at tage på Fraser Island. Når det er sagt, så er det vigtigt, at man forbereder sig ordentligt. Og det er uanset hvilken tur man tager på, så er forberedelsen det allervigtigste. Så vi har lidt udstyr, som vi har valgt at tage med, som vi vil prøve at dele med jer. Vi har ikke haft brug for noget af det, men det er en rigtig god idé at tage det med, uanset hvis man er i en uheldig situation, så kan man redde sig selv fri. For det første så er vi heldige, at bilen den allerede er monteret med et træk. Det er rigtig godt, hvis man sidder fast, og man skal bjerge sig ud forlæns. Det eneste det kræver, det er, at man har en chekel, som vi har her. Når vi snakker om chekelen, så er det vigtigt, at man får en, som er godkendt til bilen. Det vil sige, at bilen her, den vejer omkring 3.000 kilo, og den her chekel, den er godkendt til 3,25 tons. Så det er en lille smule mere end bilens vægt, så den her, den er fin til vores bil. Når man bruger trækket her, så trækker man det ud, binder det fast til et ankerpunkt. Det kunne for eksempel være et træ, eller man kan købe sig et sandanker. Så hægter man trækket fast til chekelen, eventuelt træet, hægter det fast, og så kan man trække sig ud forlæns. Anden ting, som vi har med, er en snatch strap, som også kan bruges sammen med trækket. Ellers så kræver det, at man er to biler sammen, så man kan trække hinanden fri. Det gode ved snatch strap er, at man kan trække både forlæns og baglæns. Og det kræver egentlig minimum af udstyr. Det kræver faktisk, at man kun har to af dem her, for at trække sig fri, hvis man er to biler. Det, der er vigtigt, når man bruger snatch strap, det er, at man kun hægter det til chassisrammen på bilen, og ikke for eksempel kængurubaren, hvilket man kan se nogle YouTube-klip omkring, at man får rykket bullbaren i stykker eller revet skævt. Man skal ind og finde et ankerpunkt på bilen, som sidder fast til chassisrammen, så det vil sige, kængurubaren no-go, og trækkrogen bagpå, det er også et no-go. Den tredje ting, som vi havde med, var Maxtrax. Det var nogle, som vi havde lejet. De er utrolig nemme og lette at have med. De vejer ingenting, og de er utrolig nemme at bruge samtidig med. Det eneste, det kræver, det er, at du lige graver hul til hjulene, sætter dem under hjulene, og så kan du køre stille og roligt op på dem. Det, der er vigtigt, når man bruger de her Maxtrax, det er, at man ikke laver hjulspænd. Så river man de her små knopper af, og så kan man lige så godt smide dem ud. Den fjerde ting, vi har med, er en skovl, som er fast inventar i bilen. Det kan altid få det ud af enhver stram situation, enten det er det personlige, eller det er bilen. Det kan for eksempel bruges til at grave hul ved hjulene, under hjulene, så vi kan putte Maxtraxen under. Eller hvis man skal ud og bumle om ude i skoven, så er den altså også meget handy. Femte ting, som vi havde med på tur, var vores bedste ven, kompressoren. Når man kører i varieret terræn, som vi gjorde på Fraser Island, er det utrolig vigtigt, at man kan tilpasse dæktrykket det underlag, man er på. Sjette ting, som vi havde med, var dæktryksmåler. Man kan ikke snakke kompressor uden at snakke dæktryksmåler. For hvordan skulle man ellers måle trykket? Der er selvfølgelig sådan en allerede monteret på kompressoren. Men det her, den er digital, så den er meget mere præcis end manometeret, som sidder sammen med kompressoren. Så hver morgen, så kontrollerede jeg ved at kigge under bilen, tjekkede dækkene, tjekkede dæktrykket, se at der ikke var noget galt med dækkene. Så åbnede jeg motorhjelmen, lavede et olietjek og ellers visuel kontrol af alle væskerne i bilen, for at sikre mig, at bilen var i god stand hver dag, inden vi skulle ud og køre. Når man er afsted, og man er på sådan et isoleret sted som Fraser Island, så har man ikke altid hjælp lige i nærheden, så det er vigtigt, at bilen den er i tip-top hele tiden. Og hvis nu er der et eller andet galt, at man så kan ringe efter hjælp eller spørge den næste bil, der lige kommer forbi. Så efter en 4-dages tur på Fraser Island,
har vi altså ikke haft nogen problemer, så man kan sige, det er måske lidt overkill at have så meget udstyr med, men better be safe than sorry, som man siger. Så ved vi det, og så har vi forhåbentlig hjulpet nogen ved at lave den film her. En af de ting, der er vigtige, når man kommer tilbage, det er, at man får bilen vasket, og det kan I se her. Så når man har været på stranden, er det rigtig vigtigt at give bilen en god undervognsvask. Og her, hvor vi vasker, der kan man få en før strandenvask og en efter strandenvask. Og den spuler altså med 1500 liter vand, plus den giver en undervognsbehandling, en let undervognsbehandling. Så det vil jeg til at give bilen nu her. Som I kan se her, så bliver hele undervognen spulet igennem. Jeg har ikke set sådan nogle vaskehaller her før, men det har de altså her i Australien. Lige nu vasker jeg motorrummet på bilen, fordi der har været simpelthen så meget salt herpå. Så er det vigtigt at få alt salten vasket af i motorrummet. Hvis I har spørgsmål, så egentlig fyr løs i kommentarfeltet nedenunder. Og ellers så vil vi vise jer nogle billeder fra Dory, vores campervan i brug på Fraser Island. Her kommer nogle videoklip og lidt billeder. Hej! Okay, Garmin, stop recording.